Problemer i klassen kan løses på forskellige måder, hvilket også mange skoler arbejder med. På Vibeholmskolen havde 6. A i Ishøj en del problemer året før i 5. klassen, og det besluttede de at gøre noget ved. De producerede simpelthen en musikvideo, og den skulle det handle om venskab og samtidig samle klassen positivt. Og det der tøj, helt seriøst. Jeg har set nogen blive drillet. Jeg vil sindssygt gerne hjælpe. Jeg har engang blevet drillet. Det var ikke rart. De skulle prøve det selv. Hvad synes I, at en god ven er? En god ven? For eksempel være sammen i fritiden. Ja, at man kunne gå hjem til hinanden og sige, hey, ved du hvad, nu hygger vi os lige, nu snakker vi, og så lader vi dem om i skolen. Ja. Det er også vigtigt, fordi hvis man ikke kan stole på hinanden, så er det også lidt svært at holde på venskabet. Just be a friend. You have to be one to have one. Klassens lærer, Lars Dinesen, en forælder, Fabian Holm Petersen, og 6. A skabte herefter en godt 18 minutters video om hele deres projekt samt sangen Just Be a Friend. Just Be a Friend med undertitlen You Have to Be One to Have One er skrevet og produceret af Fabian Holm Petersen. Jeg startede faktisk med at skulle være et projekt om at lave en sang, som de egentlig var en tilbageførsel eller hvad hedder sådan noget fra deres 0. klasses projekt også. Men det greb meget pludselig om sig for Lars og jeg og blev til et musikvideoprojekt og en film og en trailer og en alt muligt andet. Og for øvrigt, for mit vedkommende, min første musikvideo og film også, kortfilm, og så få lov til at få lavet det med sådan en klasse, det er jo sindssygt sjovt. Så. Altså i 5. klasse, der var der nogle udfordringer, i og med, at de kom i den her alder, som de gjorde, så var der nogle udfordringer, hvordan de behandlede hinanden. Så der har været nogle små bump på vejen hen i 5. klasse, ja. Altså de fik tilbudet af mig om, at jeg godt ville lave sådan en sang med dem igen, som jeg sagde før, for at få lavet en ny. Og da de fik muligheden for at vælge, hvad de selv ville, så valgte det skulle handle om venskab, fordi det synes de ikke havde været gode nok til, eller flere af dem gjorde i hvert fald i fællesskab. Ikke? Og både Lars og jeg ved, at vores kæber ramte gulvet i ren forbløffelse, fordi det havde vi ikke. Det var det eller panderbjørne, ved jeg. Så det greb vi om, og så gik vi ellers bare gang. Det går utrolig godt, over al forventning. Se hinanden i et nyt lys, det kan jeg mærke, at jeg har givet dem en bedre forståelse for hinanden, og en større tolerance over for hinanden. Og det har jeg meget, meget stor respekt for. Jeg tror, de har været lige så utålmodige, mindst lige så utålmodige som os andre. Og især for deres vedkommende, fordi de har slet ikke haft mulighed for at se, hvad det er blevet til undervejs. Det er faktisk først i dag, de har set projektet i sin helhed for første gang. Selve musikken havde de valgt temaet til. Og det er dem, der har været over at indsynge sangstemmerne i 3 sangstemmer i omkvædene og i 2 sangstemmer i andre ting. Men selve tekst og musik er noget, der er produceret af mig, og sådan nogle, som mit eget team bag mig. Ikke? Altså det vi virkelig havde lyst til ved det projekt, det var at give eleverne en fed oplevelse. Så at forældrene kommer senere hen, det bliver ligesom en ekstra fed ting for os og eleverne. Men det med at se eleverne blive overrasket over det projekt, vi har lavet, og hvor godt det er blevet, det var den store gevinst for mig, helt sikkert. Hvis de bare ser nærmest ligesom Lars og min i dag tidligere i dag, så bliver Kleenex en rig partner i Ishøj i øjeblikket. Så det er meget givende, når vi har så lange skoledage, som vi har for tiden. Så det er meget, meget vigtigt, at man kommer ud af klasselokalet og laver nogle andre ting, end lige at sidde og lytte på, hvordan man bøjer ordklasser, for eksempel. Så jeg tror, det er rigtig, rigtig givende at komme ud, se hinanden i nogle andre omgivelser og lære derfra. Så ja. Det er ikke særlig svært at være en god ven. Hele det her projekt har været super spændende og virkelig sjovt. Det har været meget spændende for os at prøve at indspille, eller nu kan jeg kun tale på min egen vej, men det har været rigtig sjovt at indspille, og filme musikvideoen også, og jeg glæder mig virkelig meget til at se, hvad vores forældre siger til det. Vi har brugt rigtig lang tid på det, og for mig føler jeg, at det har rykket klassen rigtig tæt sammen, og at vi har fået et bedre sammenhold i klassen. Vi har lavet en musikvideo, som handler om venskab, og
det har været mega fedt, fordi vi var så mange om, om at lave både videoen og, og sangen. Og jeg synes, som Nadia sagde, at det har skubbet os, altså gjort os bedre venner. Det har været et godt musikforløb, for vi startede med at lave videoer og indspille sange. Og vi er blevet lidt tættere, for vi kan synge sammen, og vi kan lave lidt mere sjov med hinanden. Og det var lidt det bedre, end det var i 5. klasse. Hele projektet blev torsdag den 17. december fremvist for familie, bedsteforældre og venner ved en stor gala på skolen. De mange gæster blev modtaget af 6. A, og da der skulle være middag efter fremvisningen, havde forældrene medtaget mængder af mad. Selve musikvideoen blev vist med optakt af Ishøjs borgmester Ole Bjørstorff. Så har 6. A fra Vibeholmskolen, og jeg vil ønske jer rigtig meget tillykke med den flotte sang, I har lavet, der hedder Just a Friend. Så vil jeg også ønske jer alle sammen en god jul og et godt nytår. Det er rigtig flot, det I har lavet, og I har grund til at være stolte af det. Tillykke med det. We'll be right back.
we are spoken together, whenever. Love and peace forever. No color, no culture. One union, united, all around the world. Just be a friend. Open up your eyes. Stop pretend. Stop the lies. 'Cause being a friend means giving in your all to someone in need. Just be a friend. Just be a friend. It's complicated. Thank you.